Egentlig synes jeg, at social dumping er en slags moderne slavehandel. Folk arbejder for 30, 40, 60 og 70 kroner i timen. Meget længere tid end os andre. Grunden til, at der er underbetalt arbejdskraft på danske byggepladser, det er en hurtig fortjeneste. Det er svært at spare på materialerne på byggepladserne. Det er meget nemmere at spare på timelønningerne. Hvis du heller ikke har forsikringer på dine ansatte, jamen, så er der virkelig mange penge at spare. Nogle gange, når jeg har givet tilbud og ikke får arbejdet, og jeg så kører forbi 14 dage senere, så kan man se, at der mangler stilaser på bygningen, hvor folk går rundt op på tagene uden faldsikring. Og det er helt klart, at der er tale om underbetalt arbejdskraft på byggepladsen. Det presser pris og lønninger til et niveau, hvor en håndværker snart ikke kan forsørge sig selv og sin familie. Social dumping, det er noget svineri.